Jeg skal lige finde mine nøgler. Nej, det er hver eneste gang. Og du får ikke mine, for de blev også væk sidst, du. Nej, de er lige her. De ligger lige her. Jeg har de her tre. Jeg har også en kæmpe. Jeg har dagsordenen her. Den har jeg sendt til jer. Hvem skal vi snakke om? Hvad er det, det drejer sig om? Vi skal snakke om den her film, vi skal have lavet. Ja, det er for en til dimensionsfesten. Ja, det er fandme godt, det er slut. Det har simpelthen været pisseirriterende. Vi har simpelthen aldrig nogensinde før, at jeg skulle døje så meget med forældrene ved henvendelser. De har fået så meget ro i deres tilfælde. Ja. Jeg får aldrig noget at vide. Jeg har sendt dig en PowerPoint. PowerPoint? Ja. Det er ikke, hvad det er. Inden vi bruger for meget tid, vi skal altså også lige være klar over, at skolefodbold, det kører igen i år. Og, ja, jamen, jeg ved godt, at Annelise... Det tager så meget af vores tid. Det giver et godt sammenhold. Ja, det gør det altså. Ja, du melder os bare til, så kører det. Godt så. Så tager vi den film der. Det var det, der var på dagsordenen. Hvad er det der? Det er ikke noget. Det ved du da godt. Ej, men det er ikke meget særligt. Det er bare vand. Og hvad har det er bare fordi, jeg tørste, når jeg kom herned i klassen. Ej, men du ved jo godt, det er ikke noget hyggetime. Ej, men det er fordi, at Emil Otte, han har ikke låst min ægkedel ind i klassen. Så jeg kan ikke lave kaffe med. Har du ægkedel i klassen? Ja, det havde jeg sidste år. Men vi har snakket om, at vi skal være med det. Ja, kan du gå ned og skrive i min stofklæde? Vi har overvildt ud af det på papir. Det er Louise, du bliver nødt til at komme her. Det er du simpelthen ikke, det der. Louise, du skal da ikke løbe din vej. Nå. Ja. Den sætter jeg lige væk, den her imod skolens kostpolitik. Den så I ikke vel. Den klipper du lige fra, ikke? Jo. Nå, der er I! Ja, det kunne ligne jer, hva'? Bare fordi man vender ryggen til, så skal man med det samme arrangere en lille fest, hva'? Ja, Det skal handle om. Hvem filmer? Er det dig? Jamen... Okay, så tager jeg den. Og så skal vi have den klippet sammen. Hvem gør det? Jamen, den tager jeg så også. Ja, jeg skal nok hjælpe. Så sætter vi os. Nej. Jeg kan ikke bestemme en saks. Ja, det er det ikke. Nej, Jesper. Det er det ikke. Vi har de bedste forbilleder. Hvad var det der så? Det er de allerbedste forbilleder her i skolen. Det er jo mig, og så har de jo... Ja, det ved ikke, man... Vi har også godt haft nogle gode lærere. Det kunne man godt mistænke for. Og forældre, der har opdraget, det må man jo også mistænke for. Så ja, nej. Sådan, hvad var det, du havde nede i skrænspanden? Nej, det var... Åh! Pernille, hvad laver du? Det er din løbetid. Ja, men godt, så vi filmer og klipper. Ja. Og så siger Jesper et eller andet. Gør du noget, Kaj? Eller du melder til fod i skolen på vej? Ja, det skal jeg nok. Okay, ja, godt. Forladet skolen, og det byder man mig, hva? 9,5 år, hvor man har snottet på min skjorte og slidt på sæderne i min bil, hva? Og det byder man mig. Forladet lortebakken, bare med den latterlige undskyldning, at man har fået en afgangseksamen. Ja, ha! Det! Vi kan have en hel måned, hvor lærerne ikke er her, og stadigvæk så æser I den simpelthen til engelsk. Det synes jeg, det er rigtig træt. Martin, 9. A. Jeg er rigtig træt af, at du simpelthen har overtaget min titel som skolens største sludersjeton. Helt ærligt, Lav, hvad laver du lige ved den her computer? Det er altså ikke i orden. Det er Pernille som min computer, det plejer vi at sidde. Og så kan jeg se, at du drikker kaffe. Jo, du gør så. Det er min kaffe, det der.
Du kan godt få den, den er også blevet kold. Nej, så gider jeg faktisk ikke. Nå, men jeg skal nok flytte mig lidt mere. Ja, det vil jeg sige. Pernille, er du... det er ikke okay, vel? Jeg står faktisk og vender mig på. Ja. Ja, det er utroligt. Men Jesper? Ja. Kan vi ikke huske det godt der? Det kan vi godt gøre. Hvis vi filmer og klipper, så tager vi lige en gang bold. Så sender du en mail. Og skolefodbold, hvad fanden var det, var? Man kører land og rige rundt, men kan man finde ud af at score? Nej, det kan man jo ikke. Hvad var det, jeg bad om? En lille finale, men ikke engang det. Åh, det er det bløffe små røvler. Nå, der var ikke nogen leder på kontoret. Har det godt, der har haft et dejligt skoleår. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer. Altså det vigtigste er næste år, som selvfølgelig har valgt det allerbedste sted i hele verden med de allermest kompetente lærere. Ha' det godt, og have en god dag. Hej hej! Nå, jeg mangler stadigvæk Peter og Søren. Hov, hvad laver du for dem? Jeg leder efter en forlænger leder, hvis jeg kan komme til at vise filmen i aften. Nå? Men der er ikke lige nogen. Se. Han hygger sig rigtig herinde. Så er mødet hævet. Så holder vi lige et... ja, vi holder lige... Sender du så besked til forældrene i 7. C? Om... Det var ikke 7. No. Nej, 9. Oh. No. Rasmus! Ej, helt ærlig Rasmus, hvor har du gemt dig? Ej, Rasmus, prøv lige at tage dig sammen. Hvad sker der lige? Helt ærlig. Det var fordi de rejser alle sammen. Der er slet ikke nogen tilbage. I vil den rejse os væk. Nu rejser de os. Nå, Lav, hvad har du noget at sige til 9. årgang nu her? Ja, altså, de der... Nej, det er også svært ved. Nå jo, det har der været nogle hyggelige år. Det er med. Kommer til at savne det. Mm. Det er dejligt at have diskussioner også på lærerværelset. For eksempel omkring Platons idélærer og sådan noget. Det tror jeg ikke, jeg har oplevet med andre 9. klasser før. Det er spændende. Men man også kunne være forberedt. Det er hårdt. Det er derfor, jeg sidder og arbejder nu. Ja, det er faktisk, det er faktisk generelt lidt irriterende, at man skal til at forberede sig, når man skal ned og undervise. Jeg var nødt til at undersøge alt muligt. For eksempel så er der lige sådan en lille bitte afsnit om mol og mollærer i bogen, og så skal man hjem og læse videre på det, fordi de skal da i hvert fald vide alting om det. Kan jeg vide, om Søren er, eller om Peter er herinde ved Søren? Det er han ikke, men prøv lige at se. Ej, det er bare... Ej, Rasmus, prøv lige, helt ærligt. Ej, så slemt er det da heller, ikke? Jo, jeg er helt alene. Ej, ved hvad, de kommer der ned i ungdomsskolen til dig. Jeg tror da, de gør det. Ej, jeg tror, der er faktisk nogle gange, så har de måske lidt ondt af dig. Så vil de godt komme ned og være nede i ungdomsskolen. Nå, det tror du alligevel. Ja, det tror jeg faktisk. Okay. Så tror jeg, jeg er klar igen. Så du musen, Lotte? Nu skal jeg nok komme der. Jeg ved ikke, hvad det ligner. En enkelt kop kaffe. Kan man ikke få det? Ja. Hvad det? Må jeg se, hvad du har? Men jeg har ikke noget i tasken. Hvad må du se? Nej, jeg har ikke noget i min taske. Jeg vil ikke få overhovedet i din taske. Ja. Okay, så har jeg måske... Så noget på vores 9. klasse. En enkelt kop. Så har jeg heller ikke mere. Den er jo tom. Jeg bruger den helt katten. Ja. Lad mig se, der ser ud som om, der er mere. Det klirrer dernede i. Hvad okay, er det? Så ikke jeg har brug for at vide, det ikke er vodkaflasker og sådan noget. Ej! Okay, sådan en kaffe. En kaffe? Så har jeg heller ikke mere. Skal du tage møde, eller hvad? Det klirrer derinde. Der er mere. Nej, men jeg har 7 timer. Ja. Altså, det kan man jo ikke komme igennem. Det er jo ingenting. En kaffe. På en kaffe. Nej, det er min fødder! Altså! Ej, Anne-Lise. Det er jo næsten tyveri, det her. Nej, men jeg sagde 7 timer. Skal der ikke være noget til de andre? Jamen, kom her. Har du tænkt dig at betale for det her? Klar, hvor meget jeg betaler til kaffekassen. Helt ærligt.
Er du ved at lære mig at drikke kaffe over i klassen? Ja, det er faktisk god ting. Det er der flere, end man kan. Det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op. Der er faktisk også nogle af eleverne, der går og henter kaffe heroppe. Åh, her. Jeg er ude i klassen. Hvad foregår der her? Ja, ikke noget. Nå, men så skal jeg bare sørge for, at jeg har den der elkæde nede i klassen igen. Nej, for vi må ikke. Det står på papiret. Vi vil ikke have kaffe i klassen. Okay, så siger vi det. Men stiller du op til et filmklip, så? Nej. Og du kunne godt lige sige noget om de der 9. klasser. Om 9. klasse? Ja. Nå. Altså, det er dem, vi holder teammøder om, Jesper. Ja. Nå. Du har haft dem hele året. Ej, det er det. Hvorfor skulle du lige låse den her elkæde med? For jeg bare skide, hvad der er sørget og fint af hende til mig. Fordi jeg ikke må tage kaffe for mig. Ja. Så er det musen, Lotte. Rasmus? Må jeg ikke lige komme og filme dig lidt, så du lige kan komme med en hilsen til de søde? Det må du gerne. Hvad er det, Anne-Louise? Har jeg noget med hænderne, eller hvad? Ej, hvad er det, du... Rasmus, du har... Nej, der er et eller andet galt. Hvad? Du lyder ikke helt normal. Nå, har du fået bøjle? Nej, jeg har godt ikke været på køle på en tid. Men Hvad er du har i munden? Nå, det er fordi, jeg lige spiser sådan lidt gulerod. Milla. Hvad laver du, Pernille? Er du klar over, hvor træt man bliver af at være i løbetid? Nej, det er faktisk ikke noget, jeg bruger. Psst. Så er du musen, Lotte. Tror du, vi er heldige den her gang? Ja, nu tror jeg, vi finder vi ikke et tomt kontor. Og vi finder heller ikke en tipspose eller noget kult og sådan noget. Nej. Peter, vil du gerne sige noget til vores søde 9. klasses elever? Kære 9. klasser. Jeg har jo haft en fornøjelse at have jer under lockout-periode. Og det var en fornøjelse. I var simpelthen fantastisk dejlige at have. Og rigtig mange af jer lærte faktisk også noget. På trods af, at det var meget sørgelighed. Ha' det rigtig godt. Hej. Først og fremmest så vil jeg gerne sige, at det har været rigtig super spændende skoleår. I er nogle fantastisk søde og rare unger. Måske hedder det unge mennesker nogle dage. I er altid engageret. I har været meget interesseret i lære. I har taget fra, når man er kommet med nogle ting. I har været klar. Det har været en fornøjelse. Kunne du finde på at sige måske noget til 9. klasse? Min er 9. Ja. Nej, de er der jo ikke. Man kan høre dem i hvert fald. Jeg har aldrig mødt sådan en stille klasse. Ja, det er så man lige et dilemma, for så tænker man, jeg skal jo ikke lære dem ud noget. Men lidt mere pondus, man godt det kommer der. De skulle nok bare lære mig. Hej, 9. klasse. Hej, unge. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være her i aften og sige ordentligt farvel til jer. Der er jo ingen hemmeligheder i de første, og nogle af dem, jeg har haft allermest med at gøre. Men jeg vil godt sige, at jeg ønsker alt muligt held og lykke fremover. Jeg er sikker på, at I nok skal drive den vidt. Og så lige en sidste ting. Så er vi nogen, der godt lige vil sige undskyld. Undskyld, Lotte. Men for pokker da. Når så endelig der kommer en opgave, som virkelig handler om noget, så kan I sgu ikke tage jer sammen alligevel. Ja, jeg tænker selvfølgelig på den der smule fodboldkamp nede i Herning. Så skal I stå på egne ben, fordi jeg ikke må være der. Og så kan I bare det hele ud. Øv. Så skal de op. Individuel i matematik. Eller gruppe. Eller individuel. Eller gruppe. Vi tager gruppe. Okay. 9. A og B. Hvor har I været irriterende? Mine nerver hænger i laser, og jeg har nærmest produceret et spontant mavesår. Min ferie har været ødelagt, min weekend har været kaos, og grunden til det er, at hver eneste gang I har været væk, så er jeg bare sådan savnet jer. 9. A og 9. B, det har bare været rigtig sjovt og dejligt at have jer i klasserne de sidste par år. Og held og lykke med alt, hvad I nu skal til at i gang med. Husk på, at livet er fyldt af muligheder og overraskelser. Og tag imod det hele med åbne arme. Og jeg glæder jer over hver eneste dag.